og velkommen til. Jeg hedder Anne Seidelin, og jeg har lavet nogle chokokugler, som er blevet meget populære blandt alle de her mennesker, som jeg hjælper med at blive kvit med alt det her sukker, som for manges vedkommende styrer deres liv alt for meget. Så når de her cravings kommer mod sukkeret, så gælder det om at have noget, man kan erstatte det med. At man i stedet for at tage en plade marabu, så går man i sin fryser eller i sit køleskab og tager et par chokokugler, og der er det faktisk nok at få en 2-3 stykker, så har man fået dækket det der fysiske behov og det psykiske for at få lidt nydelse og noget, der er ekstra rart for en. De er super gode til med i biografen også, så man slipper for at sidde med popcornene. Jeg har på forhånd lige blendet nogle mandler. Det larmer så frygteligt, så det skal jeg skåne jer for. Men man blender ellers mandlerne, og så tager man noget vaniljepulver, så noget dejligt sort noget her, som bare er en kværnet vaniljestang. Så skal der en masse kakaopulver i, af den helt almindelige slags. Et lille nip salt. Og de ingredienser får sådan lige lov til at blive blendet hernede i køkkenmaskinen ganske kort. Det larmer. Sådan. Så skal vi have noget til at binde alt det her sammen, og der har jeg sådan nogle friske dadler, som jeg har taget stenene ud af. Og de kommer så ned stille og roligt her i lidt af gangen. Jeg tror, vi tager dem 3 omgange. Så blender vi det sammen. Sådan. Så er de blendet, og så er vi klar til næste omgang dadler. Dadler i sig selv er jo ikke noget, man skal spise, hvis man har et problem med sukker. Der er alt for meget frugtsukker, men når det bliver blandet sammen med det andet, så bliver det rigtig godt. Det larmer igen. Så. Og den sidste. Og det. Her er det så meningen, man bliver ved og ved og ved med at blende, indtil det bliver sådan en sammenhængende masse. Og det sker, når mandlerne sådan ligesom bliver så små, og så maler så meget til mel, så olien fra mandlerne, det ligesom trænger ud i kakaoen. Det skete der, som I kan se, så er det helt smeltet sammen nu. Så er det egentlig færdigt med det, der ligesom kræver lidt. Så er det ren hygge for resten. Så det vil sige, så kan man bare gå i gang her med at tage en lille klump, som man så enten presser sammen sådan her, eller triller i hånden, eller hvordan man end har det bedst med at lave sådan nogle kugler. Så har jeg snydt lidt på forhånd, så jeg har både nogle hasselnødflager liggende her, som man så lige trykker dem lidt hårdt ned i, så de ser lidt mere fornøjelige ud, og sådan en pæn skål. Det er sådan et projekt, som mine unger de elsker at være med til. Og man kan i hvert fald roligt sige, at de ikke er i stand til at fløjte, samtidig med at de triller kugler. Det er jeg som regel heller ikke. Men jeg skal nok spare for forsøget i dag. Så man kunne også tage den her blanding, vi har lavet her, og så, hvis man er lidt doven, og så bare brede den ud i et rigtig pænt kagefad, og så få drysset med lidt forskelligt hakkede nødder, eller noget kokos, eller forskelligt. Kokosmel er selvfølgelig rigtig, rigtig godt at drysse, eller rulle i her. Og det er faktisk også en mulighed at købe noget ren lakridspulver og putte ned i blandingen, eller man kunne give det lidt kanel eller lidt kardemomme eller forskellige andre kagekrydderier. Noget der også er lækkert, det er, hvis man tager noget appelsinsaft og noget appelsinskræl. Det bliver rigtig, rigtig godt også. Så har vi sådan 4. Det er vist rigeligt til at demonstrere, hvor nemt og hvor hurtigt det er at lave noget, der giver sindssygt god næring, og som mætter og giver noget nydelse og noget velvære, i stedet for at man farer en plade marabu eller et eller andet andet, som vil sende blodsukkeret på den der gigarutsjetur, som der ikke er nogen, der har behov for. Så tak fordi I kiggede med.